Jeg kan ikke se dem. Væk elevator. Vis du din hammer! Vis du din hammer! Godmorgen. Du må bare fortælle mig. Er noget, jeg kan gøre? Hvad har du? Jeg mister min møg. Har du fået fisse? Seriøst, man, du er en mand nu. Du skal ikke sige det til nogen. Lover. Nej! Hjalte har knippet en luder. Hvad? Der er Julie, I bare gamle venner, eller hvordan det? Ja, vi kender hinanden fra gymnasiet. Okay. Og det er ikke, fordi jeg er homo. Nej, nej. Der er bare mange, der tror, fordi vi er mand og kvinde, så kan man absolut være sammen. Ja, nej, nej, prøv at høre. Det forstår jeg 100. Altså, der er ikke noget der. Nu gør vi det her. Det her, ikke? Det må ikke gå galt. Nej, nej. Kommer til at køre smooth. Ingen problemer. Når jeg kommer ind, så er den langt fra kassen.